Mine damer og herrer, FIFA, det er verdens bedste content-spil. Og det er det vinklingen, vi laver lige en video på. De forskellige kanaler og TikTok og så videre, så vi lige kan fortælle folket om planen. Jeg har lige været i bad, mine damer og herrer, hvis I gerne vil vide det, så har jeg lige været i bad. Jeg går faktisk i bad 1-2 gange om dagen. Det er nok mere end jer derude. Mine damer og herrer, Team of the Year kommer snart ud. Og derfor, jeg har egentlig tænkt mig at køre en stille og roligt Team of the Year. Det stille og roligt, fordi jeg er pakkeåbning, men, mine damer og herrer, hvis vi kan ramme 3.000 subs, vi streamer ind på gamekanalen, husk, vi streamer på gamekanalen, vi har streamet dagligt her i noget tid nu her, ikke? Og vi ser, som trykker på live her, vi trykker på live, så har vi streamet 1, 2, 3, 4, 5, 6 dage i træk, og der kommer snart meget mere stream, og det foregår ind på gamekanalen, mine damer og herrer. Og prøv at se her, hvis vi rammer 3.000 subs, så fyrer jeg ikke 300.000 4 points ind, men 400.000 4 points ind. 400.000 4 points, det er sådan lige et hurtigt slag på tasken, det er 24.000 kroner. 24.000 kroner fyrer jeg ind, hvis vi får 3.000 soft. Vi skal ramme 3.000 soft først, indrømme, vi skal ramme 3.000 soft først, og så fyrer jeg 400.000 FIFA points ind, mine damer og herrer. 400.000, det er 24.000 kroner, som jeg leverer. For jeg tænker, at vi skal lave, hvis det ikke er vores største GMG pakkeåbning, så er det i hvert fald en af de største. Jeg ved ikke, hvor mange der bruger 24.000 lapper på det. Så ring til mormor, så på mobilaccounten, whatever. 400.000 4 point, hvis vi rammer 3.000 subs. Sig det over i skolen, sig det på arbejdet, du ved ikke. Sig det hvor som helst. Sig det hvor som helst. Sig det til mormor, sig, at hvis vi rammer 3.000 subs, så er det altså, mine damer og herrer, 400.000 4 points. Og planen er den. 100.000 4 points. Når angriberne kommer ud, så går der lige ja, 3 dage eller et eller andet. Så kommer midtbanespilleren ud. 100.000 igen. Altså 100.000 4 points på angriberne. 100.000 på midtbanespillerne. 100.000 på, når, så går der et par dage, så kommer forspillerne ud. 100.000 forspillerne plus målmand. Og når hele holdet så kommer ud, så slutter vi af med 100.000 igen. Så 100.000 på hver release i Team of the Year. Og så går vi efter, hvis vi ikke pakker Team of the Year, så går vi efter at købe Prime R9. Jeg tror, vi gør det over på RTG-accounten, for så kan vi også åbne, så kan vi åbne på den anden account, der har 3 millioner coins, så kan vi bare åbne, hvad hedder det, for 3 millioner coins derover også. Ikke? Så 400.000 points, plus de packs, jeg har, plus 400.000 points, plus 3 millioner coins, og plus de packs, jeg har. Så kæmpe pakkeåbning, så kan vi også åbne på nogle af jeres accounts. Ikke? Så sub til kanalen, hvis du gerne vil have den helt store Team of the Year pakkeåbning. Ind og sub med dem, hvis du gerne vil have den helt psykotiske 24.000 kroner på Team of the Year. Hvis du leverer, så leverer jeg. Hej. Og det starter altså her om 4 dage. Nej, om 3 dage. Hej.